Ja. Du er så fucking on! Homo! Ej, Malte. Det er sjovt at gå Lucia. Har du nogensinde prøvet det? Ja. Var du Lucia-bror? Nej. Er du glad for det? Nej. Er det klart? Ah! Jeg er en dreng! Jeg er så putter! Og jeg gider ikke det der! Ej, det var Palle. Fuck er Palle! Nej, Malte, stop nu. Palle chok. Palle får et chok. Palle får et kæmpe chok. Palle får et chok og går Lucia. Ah! Jeg gider ikke gå Lucia! Jeg gider ikke at høre ordet Santa fucking Lucia! Så fucking holder glæde og alt muligt, bare fordi hun døde i en brand. Ja, Malte. Det bliver godt, skat. Nej! Jeg hader mit liv! Hvorfor? Det ved jeg ikke. Og ved du hvad? Nej. Ved du hvad? Nej. Så skal vi kraftedeme synge foran de 0. klasser. Der har aldrig haft morgensamling før. På grund af det fucking, at de har rykket det hele lortet. Malte. Og ved du hvad? Så kommer vi til at skrige som små unger og siger, der er du siger, brud. Og der er det, der siger. Så bliver de bange. Og fucking ægte lys, mand. For Jeg er ved at blive træt af det her lort, mand. Altså, nu er det jul. Vi alle sammen skal være glade. Men vi skal sgu da ikke holde Lucia. Altså, hvad fuck har Lucia noget at gøre med jul at gøre? Skal julen ikke være hyggelig og sådan noget? Men Lucia, vi får bare en, der er død i en brand. Not. Det lyder hele tiden som om, du er ved at sige brand, altså. Bare en, der er død i en ildebrand. Not. Hvad døde? Hun døde af, at hun blev hængt, og så brændte de hende. Fordi hun troede på kristendom. Det er da også synd for Ja, hende. men hvorfor skal vi så fejre hende? Altså, jeg kunne lige så godt blive opkaldt en dag efter mig, hvis jeg troede på en eller anden, og så brændte mig. Kender du ikke også den dag, der hedder Malte-dagen? Nej, det er ikke noget dag, der hedder Malte-dagen. Jeg vidste, det var, men det var der ikke. Og så, hvis der er noget, der hedder Malte-dagen, så skulle du kraftedeme ikke gå Lucia. Du bærer lyset frem, så et på de krone, og når vi ud hjem, stakkels jeg tone. Nu er på Maltes dag, hilser vor vindelag, er derude, Sankt Maltes dag, Sankt Malte. Jeg tror, Malte er lidt sur over, at han skal gå Lucia. Jeg gider ikke det her. Ej, hvor er du sød, skat. Hold da kæft, mand. Det kunne være sagt, at Lucia var sød. Men det er jeg ikke. Ej, det var hun var guden for blinde. Er hun også guden for blinde? Ja, og hvorfor skal hun være guden for blinde, bare fordi hun er død i en lille brand? Det er jo sødt i hovedet! Ah, hvordan ved man, om det er rigtigt? Ah, hvad, den der larme dag er opkaldt efter hende, og det ikke er rigtigt, mand! Det ved du da ikke noget om. Nogle gange ikke. Du var det da ikke dengang. Bliver bare så fucking pisset. Nå, gør du det? Bliver pisset af. Kommer bag på mig. Ja, Ja. fuck dig. Nej. Og det kraftedeme med os. Hendes egen skyld, mand. Hvis det siger, at du ikke skal tro på Jesus, og du brænder hende, så skal du kraftedeme ikke tro på Jesus. Men jeg tror, hun havde en plan om, at i 2014, var man kraftedeme så dumme, at man holdt en dag for hende. Ja, Altså- lille Malte skulle gå Lucia, og faktisk så skulle du have været Lucia-brud. Nej, jeg skulle ikke. Vidste du godt, at dengang, da Martin gik i skole, ikke? Ja. Så blev det en dreng, fordi der ingen piger i gade. Og var sådan en langhåret dreng. Malte, hvis du nu ikke bliver klippet, det er på fredag. Hold nu kæft! Jeg hader dig! Jeg hader dit ordsprog! Jeg hader, hvad du siger! Du var sådan, du siger! Ja, Lucia er sjovt! Jeg kunne tænke, at jeg gik Lucia. Jeg var ikke et brud, men det var lige sjovt. Og ved du hvad? Det er sjovt at have et lyse hold, der ved at brænde de fingre af, altså. Vi skal jo ikke have det som Lucia-brud, vel? Vi skal jo ikke have det som hende, der er Lucia, mand. Ja, tænk på, hvis der alle dem, der er døde i en brand, eller blev hængt. Altså, jeg siger